Når grænser bliver holdt med omsorg. Velkommen. Mit navn er Senika. Du er landet i Auerblitz. Et rum for nærvær, ro og sansning. Tag dig god tid, mens du lytter, og mærk, hvad der er levende i dig lige nu. Når grænser bliver holdt med omsorg, kan kroppen begynde at slappe af. Ikke fordi den skal åbne sig, ikke fordi den skal give noget, men fordi den mærker, at den er i sikkerhed. For mange mennesker har grænser været noget, der enten blev overskredet, eller noget, man selv måtte kæmpe for at holde fast i. Og kroppen husker. Den husker de øjeblikke, hvor den ikke blev spurgt, hvor den ikke blev lyttet til, eller hvor den følte, at den skulle mere, end den kunne. I Auerblitz er grænser ikke noget, der skal presses eller testes. De er noget, der bliver mødt, holdt og respekteret. Omsorgsfulde grænser skaber ro. De fortæller kroppen, at den ikke behøver at være på vagt. At den må sige fra. Og den må også gerne sige ja. Når grænser bliver holdt med omsorg, opstår der et rum, hvor kroppen kan begynde at stole igen på sig selv og på mødet. I tantra nærværsberøring er dialogen vigtig. Vi taler sammen, lytter og mærker efter. Der er ikke noget, der er givet på forhånd. Alt foregår i et tempo, som kroppen kan følge med i. Et nej bliver mødt med respekt. Et ja bliver mødt med respekt. Begge dele er lige vigtige. Når grænser bliver holdt med omsorg, bliver de ikke hårde. De bliver bløde, levende og tydelige. For mange opleves det som lettelse. At mærke, at man ikke skal forklare sig. Ikke skal retfærdiggøre noget. Men blot kan være i det, der er sandt lige nu. Berøring i Auerblitz er lyttende. Den følger kroppen, ikke omvendt. Og netop derfor kan der opstå en dyb følelse af tryghed. En ro, der ikke kommer af kontrol, men af tillid. Måske mærker du, mens du lytter, en genkendelse. Måske en lettelse. Eller måske bare et stille suk i kroppen. Alt er velkommen. Hvis du på et tidspunkt får lyst til at opleve, hvordan det føles, når dine grænser bliver holdt med omsorg og respekt, er Auerblitz her. Du er velkommen til at læse mere på min hjemmeside. Mærke efter og først tage kontakt, når det føles helt rigtigt for dig. Der er ingen forventning, ingen hast. Kun et rum, hvor dine grænser bliver mødt med nærvær og omsorg. Tak, fordi du lyttede med.